Du, jeg, vores samfund og virksomheder sætter uden tvivl aftryk i verden. Forestil dig, at du og din virksomhed kunne være med til at sætte uforglemmelige aftryk hos børn og unge. Forestil dig, at de børn og unge gennem fællesskab og aktiviteter i naturen kunne udvikles til at blive ansvarlige, selvstændige mennesker, der satte deres positive aftryk på verden. Forestil dig, at dit valg af mødefaciliteter kunne være med til at give børn og unge store, unikke oplevelser. Oplevelser, som de vil huske for altid. Og forestil dig så et sted, hvor det hele er muligt. Det sted hedder Hornsøjet. Når du vælger Hornsøjet til din virksomhedsmøde eller arrangement, støtter du direkte spejderarbejdet. Dit valg af Hornsøjet gør det muligt for os at tilbyde børn og unge lejeoplevelser, kurser i projektledelse og personlig udvikling. Du er med til at skabe fremtidens ledere og medarbejdere. Du er med til at forme verden. Vi ses på Hornsøjet, det naturlige mødested.